Har du været på, altså, kan man sige, meget på nettet inden for de seneste 24 timer? Ikke, nej. Jeg har kun set, hvad der lige er kommet på min Facebook newsfeed, men ellers har jeg ikke været meget. Fordi det klip, jeg vil vise dig nu, ikke? Det er et klip, som har delt landet. Det florerer overalt på de sociale medier. Og det anede mig nok, at du måske ikke havde set det. Derfor har vi taget det med i humorafstemningen. 50% af dansken synes, det er mægtig skægt, og den anden 50% synes, det er virkelig, virkelig tragisk. Så det betyder, at halvdelen af landet kommer til at hade mig efter den her udsendelse? Ja, men jeg vil godt tage det indtægt for, at jeg synes, det er virkelig, virkelig sjovt. Men også tragisk på en eller anden måde. Så man kan godt have en fod i hver lejr, vil jeg sige. Og der er ingen, der kommer til at hade dig, Andreas. Jeg ved ikke, hvad du kunne. Du kunne begå hvad som helst. Du er en folkehelt, bare så du ved det. Klippet har vi valgt at kalde Fatal Flakne Falk finder fred i Frankrig-humor. Spørgsmål, om du er til det? Lad os se. Altså, Fatal Flakne Falk finder fred i Frankrig-humor. Er det Berberfalken? Det er Berberfalken, ja. Hvor gammel er den? Den er 5 år gammel. Det er altså lidt tæt på den motorvej. Ja, men vi går lidt. Når det er ham der, så er det fint. De flyver den vej hernede. Vi er lidt bange, det kan jeg godt forstå. Ja. Så ryger den. Det gik godt nok hurtigt. Kom nu, ikke ud til bilerne. Og over motorvejen. Det kan vi ikke lide, det der. Ej, for satan. Det var løgn. Ej. Det var en god fugl, der gik der. Faktisk godt til nu. Selvi. Du grinede undervejs, lad os bare være ærlige. Det gjorde du, Andreas, og det kan du ikke tage tilbage. Hvis du ikke har det på tape, så griner jeg ikke. Nej, modtaget. Men det er jo virkelig, virkelig tragisk. Jeg kan sige, det er for det program. Jamen altså, det ved man altså kommer til at ske, ikke? Når man står og taler om det, inden man lader den her falk flyve, ikke? Så, og siger, nej, selvfølgelig sker det ikke, så sker det jo. Sådan er livet. Præcis, Selvi. Og det er det mest idiotiske at sætte en suicidal falk afsted ud over en motorvej, og der kommer en Renault, baf, og plukker den ned, ikke? Det er for programmet Nak og Æd, og det må man sige, det i allerhøjeste grad lever op til sit navn.